Nå, Jeppe. Åh, en lille ninja. Hey Jeppe. Du, prøv at komme med. Prøv at komme. Tag lige sko på. Prøv at komme med og kigge. Hov. Det er derfor, jeg kan give dig køre de sidste par dage. Hva? Ja. Den anden er den danske, der er pænere. Ja, det er det. Skal jeg begynde at søge? Nej, det skulle jeg ikke. Nå. Det var dejligt nemt. For helvede, jeg tænkte det nok! Ja, det her det er en ZX6 her. Ja, så er det en 636 kubik i stedet for 600 kubik. Ja, lige præcis. Jeg skal have det i bekælderen ud, for jeg kan satme ikke høre den, når det blæser. Er det ikke? Nej. Men mit fordæk, det er bare glat. Han stod og lavede en brænder i starten, fordi der stod silikone på. Okay. Så den bare, det er lidt alternativt. Bare han giver sådan normal gas med ny dæk, så stod den bare fedtet. Og så lige pludselig, så den havde brændt af, så tog den fat. Men den der fede, den der. Ja, den kører så godt. Men fuck, du ser ukomfortabel ud. Gør det? Ja. Det var fordi, jeg sad og så en video med folk, der starter med sådan nogle der. Og så midt i videoen, så siger de, det er det forkerte. Og så skifter de til Z900 og MT09. Nå. Jeg synes, jeg sidder mega godt. Den føles bare lille, for der er ikke ret meget kåbe rundt om her. Og så prøvede jeg at lave 6. gear 80 km testen, og så ser jeg, hvor meget den rykker. Nu kører vi 80. Hvad synes jeg, det sådan så meget godt fat? Nej, det er måske ikke lige så meget som din. Nej. Nå, det var så den blok. Røg du af det? Nej. Den er død. Hvad fanden sker der? Jeg har ikke mere strøm på! Har du for lidt tøj på? Jeg har ikke strøm på! Har du for lidt tøj på? Jeg har ikke strøm på! Nå. Mit sæde er død! Det er da sådan en der europæisk skal have. Ninja. Det ser bare ikke særlig komfortabel ud. Jeg sidder som kongen her. Det kan jeg ikke ligefrem... det ligner, at det virkelig ikke kan gøre. Jeg forstår ikke, han kan holde til det. Han har nogle ufattelig stærke håndled. Det er hans, der skaber opmærksomhed, og det er kraftedeme typisk. Det er fucking typisk, man får sådan en lækker kværn. Og han har en lækker kværn at køre på. Og så er det lortevejr. Ja, det er ikke lortevejr, det er flot vejr, men for satan det er koldt. Forkølelse incoming. Brr. Rimelig nede og tidspunkt at sige low battery på. Det er min begyndt at gøre. Nogle gange så kunne den sige low battery mange gange. Nu, low battery. Død. Ja. Det lyder da godt, når den prutter. Men det lyder endnu voldsommere, når du går op i hastighed, og så går af den. Jeg tror, det lyder endnu bedre ud med DB Keller. Jeg kan bare ikke forstå, at du ikke kan høre det. Men det kan jeg godt, men når du kører... gas nu. Hvis du kører med modvind. Det der kommer bagefter, hvor den suger luften ind. Det lyder sådan... Jeg kan høre det her også, når den suger luft. Det er sådan... Ja. Det lyder dejligt. Men bykørsel og så A-mode, det fungerer ikke. Det sådan... Nej, det duer ikke. Det er alt for hakket. Den trækker alt for meget, når du kører i anden. Der er det meget bedre bare i B, og så bare man... Ja. Ja, jeg kører i standard så. Men du må se, traction control 1, så trykker du opad, så sker der ikke noget. Men nedad, så er de to. Ja. Så jeg ved ikke, hvad der er været. Jeg er ret sikker på, at 1 det er mindst indgriben, og 2 det er regnvejr og sådan noget. Skal jeg lige prøve at køre op i det der atelier af træer? Så kan du lige komme hen imod mig, og så gas op, når du kører forbi. Ja. Du. Filmmaking in the real world. Hvor satan i helvede! Lyder det meget godt.
Den der, den kunne satme også komme til at lyde godt med pot. Det der lyder fandme godt. Den der, den lyder op, hvis den får noget. Gør den det? Ja, den skal bare have en pot på. Ja. Hvor er du hen? Skal vi derud og sidde igennem mosten? Ja, lad os gøre det. Nå, hans batteri er døde på hans intercom, så der var ikke meget af samtalen der. Jeg kan ikke sende en bro eller en scooter. En scooter, men det er også en bro. Jeg aner, hvem det var, men jeg hilser bare alligevel. Nej, GP. Bare lige ud, GP. Det ser ud som om hans brutter, de skød røgen op fra jorden. Jeg tror faktisk ikke, hvor den peger vest op af, så det tæller vist ikke helt hjemme. Så ved jeg ikke, om vi skal derud. Hvad siger du? Jeg ved ikke, om vi skal den vej. Altså, man må godt lave gennemkørsel. Så gør vi da det. Helvede, Lasse. Shit, det chok, jeg fik. Jeg var lige i gang med at accelerere, jo. Ej, hvor lyder den godt. Og det er altså et valg, der har faldet, selvom man har prøvet både den der og en Z900. Ja, ja. Og wait, squat-hell, hvad det er for nu. Det herude, der er MC-træf og racer, drag racer, og så camper folk derinde. Campingplads. Det er fucking stort. Jeg tror, det er vlog-tid for Bunde. Det er Mosten MC. Det her er jo Mosten, der afholdt. Så er det på de her marker, folk de bor. Den der drag race bane, den ser bare så glat ud. Tror du det? Jeg ved det ikke. Nej, det er jo gummi, men det skinner bare. Ja. Kæft, du gav mig et chok, mand. Jeg troede lige, jeg var i gang med at accelerere fuld ninja-style. Så kom du forbi. det går stærkt. Det der, det kommer, så kommer vi ud til krydset ud i Bode, ikke? Jo. Jeg synes faktisk, den er fed. Altså det eneste grimme, det er det der med, at fronten den er i sådan, nogle, i sådan flere spidser. Hvor hvis du tænker på R1'eren, ja, så er det bare sådan en flade. Det ved jeg ikke, jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide, at alt det her, det er blank. Ja. I stedet for, det var et mat stil. Ja. Det er jo bare en ekstra kåbe, de har sat på. Det er også bare, når folk ind i Ørsted, folk de kigger på den der. Den er meget neutral, når du kommer kørende forbi. Ja, ja, men folk de kigger på to motorcykler, og så hører de i hvert fald en, der larmer. Ja. Jeg prøvede jo at træerne med Akrapovic på. Ja? Der sker bare nul og en skid. Ham der Marco så det, han skal bare lukke røven. Ja. Har du set det der gigs, han lavede med JP moment? Ja, ja. Jeg snøfter også hele tiden. Men han er DM'er begyndt at lukke lort ud. Ja, gigs? Det der snak om bagbremser, jeg ved ikke hvad. Hold nu. Jamen det forsvarer han også lidt ved at sige det, fordi han ikke havde, han havde pakningerne, de solede olie ud over hans skiver foran. Nå, jeg var lige ved at skrive det. Gex, du lukker lort ud nu. Hvor kæft, det er koldt, mand. Ja, lige nu kan jeg godt glemme det lidt, men hvis vi skal ud og køre langt, og man skal køre hurtigt i længere tid, så bliver dine fingre bare kølet ned til minus 15 det grader. Det er mine. Det er mine sat, mand. Jeg skrev også til Mark. Piv, så får jeg den, så har jeg den i en uge. Og så bliver der bare minus grader og snevejr. Hvad koster den for nye her? 160. Au. Hvis du har den i sort, så får du den 5.000 kroner billigere. Hvorfor koster den 160? Hold da kæft. Ny maskine. Ny Norges tur planlagt. Bedre komfort, Akrapovic. For helvede Bunde. Og på det her tidspunkt, der er der ingen andre, der ved det, end mig og så. Hans forældre og hans kæreste, tror jeg nok. Japan.
Hvad er det, det svinger? Hvorfor er det det? It's always in the bends. En eller anden dag, ikke? Så skal du med herud. På krosser. Nede den vej, hvor vi kørte, der kan du køre sådan op ad en skrænt, og der er skov hele vejen dernede. Mm. Det skal du prøve på min krosser en dag. Altså det, der? Ja, vi kører bare rundt herude. Der er skov hele vejen. Du kan køre stå til en skov ud til Daka og videre ud til Romalt. Hold da op. Og vi kører bare fræst her. Og der er sådan, jamen fuck, det er sjovt. Det skal du prøve. Hvor mange kubik er det i din her? 125. Jamen når du kører ud i en skov, og du kører sådan her. Ja. Det er nok. Så behøver man ikke mere. Det der vlog case du fandt, det var sgu da smart. Det var en reklame på Instagram. Jeg er træt af den her løsning. Det vil da være fint nok. Den vil jo fylde mindre, fordi den ikke er i siden. Den er bare under kameraet alligevel. Ja. Dit mount skulle så bare lidt længere ned for at tage højde for, den er højere, ja, kassen. Ja.